Pæn goddag og velkommen til Travel & Bacon nummer 3. Ja, vi skal ud og sejle ud til en ø, der hedder Rottnest i dag. Og så bagefter så skal jeg tage til roadtrip, så vi får lov til at se alt det der. Så ja, håber I nyder det. Jeg skal til at have noget morgenmad. Så jeg er lidt træt, men vi ses, når jeg kommer videre og sådan noget. Så er vi på båden. Endelig. Og vi er på vej over til en ø, der vi skal over til. Noget Rottnest. Hej Alex. Er du ude eksempel? Hej. Vi er på båden lige nu. I kan nok ikke høre mig, men jeg skal lige vise jer rundt på båden. Lige i stuen her. Det er rigtig lækker. Der er sofaer. Sofaer over det hele. En svensk pige. En norsk pige. En fransk dreng. Så er der et lille køkken her. Hvor der også er en svensk pige. Så er der lederne her. And this is where the magic happens. Look at that. That's fine. That's real fine. Toiletter. Det er det, som vi kalder VIP lounge. Så er vi kommet til Rottnest. Vi kan se her. Nøl. Og I kommer lige med i vandet lige her om det. Jeg prøver at komme op på det her lorte ting. Men jeg kan ikke. Prøver vi lige igen med så. Jacob! Go! Det var så det for den bådtur. Nu er jeg så på vej over til toget, hvor jeg så skal op til Korea, som er lidt længere opad. Så skal jeg så til roadtrip møde. Så det får jeg lov til at se noget mere af. Så vi ses senere. Ja, så står jeg her sammen med Lorenzo, som I nok har set i en video jeg lavede før, men det er lige meget. Så er det kommet til roadtrip, og vi er sygt trætte begge to.